forsvarsspiller i højre side. Er det højre ben eller venstre? Her i højre ben. Venstre. Højre venstre. Venstre siden af målet. Højre side. Derovre. Vinter. Nej, hun går op. Du angriber her. Okay, Frederik og Vits, I må aldrig stå på linje. Vi starter det røde i jokerne. Sille, venstre bak. Hvad hedder det? Hvad hedder? Nora, hvad hedder det? Midter, forsvar. Du er højre forsvar. Og du er venstre angriber derude. Og du er helt derude. Løb op! Helvede, kom ned på den her side af banen. Bare hold det op. Kom herned. Kom derned, vent ikke lige nu. Det bliver også her. Grønne. Det er helt det der overtaget spil. Bare lige se, vi har en god løsning. Så drejer vi. Vender. Når du støtter pres vores bold, eller går i støtte, så kommer der en og hjælper jer bagfra. Og vi har 2 mål. Så det gælder at lave en 2-mod-1 situation. Lad os sige, at de 2 er på vej. 3 er på vej dernede. Så en 2-mod-2 eller noget. Så er det spillet. Så er det gang, hvis han siger, at vi herovre laver en 2-mod-1 situation. Okay, prøv at det kører en gang. Du stiller lige bare en gang af vinter. Giv den bold til vinter. Eller over til, derovre til. 8'erne. Vi har 2 berøringer lige nu. Der er det med at spille med 1 berøring. Så alle skal være opmærksom på, at de hele tiden skal lægge af, og hele tiden kører væk. Vi kører bare! God skæg! Vi gør det 2 mod 1. 3 mod 1. Frederik, du har 3 berøringer. Der kommer godt lidt. Lars spillet! Det er spillet! Så er det godt. Så er vi til hurtigt på uddannelse. Kom! Okay, vi stopper bare lige en gang. Hvor mange situationer har vi hernede? Hvor mange er vi mod de her? 3 blå. Ja, 4. Spiller vi hensigtsmæssigt? Vi kommer aldrig til at spille med indspilling. Vi spiller jo rundt og rundt og rundt. Det sker ikke skidt, vi skal lave mål. Så det vi egentlig kan bare gøre, det er, at vi spiller bolden op på Frederik deroppe. Frederik, prøv lige den der. Frederik, din første bolden går du bare direkte på Alder. Så det her første bolden direkte på Alder. Så kommer der udfald. Så spiller du ikke 2 eller bare spiller ind i rummet. Du kan ikke spille på manden, bare spille i rum. Ja, de står bag med Albert. Du mod Albert, ikke? Bare spille i rum bag ved ham. Ja, fint med det. Vi behøver ikke spille på madspillere, vi kan bare spille ind i det rum, så skal løbet komme, når der er så mange. Og ikke have fokus på at spille en anden. Det skår det ikke. Prøv lige igen. Vi kan i hvert fald ned på blå. Blå får lige bolden, det fik op. Vi er det meget besæt. Kom, der stikker. Nå, klar med. Ny bold. Send mig hurtigt. Albert. Kender du som min far? Normalt vil de her piger vil ikke spille med 2 joker. Måske med 1 joker. Men ellers vil de bare spille i sådan at den der er i midten må ikke komme ud. Så de 3 skal bare klare at spille over de 2 skal lave. Så vi har bolden, så går de igen med. Det er forskellige faktorer på. Ja, lad Nora. Godt kottet. Fart på Nora. Slå. Yes, det var det. Godt. Prøv her. Guys, så er vi lige tilbage til vinter i midten. Se her. Prøv at sige, bare lige spiller rundt i skeen. Prøv lige at gå op og presse os. Nej. Yes. Lad os sige, at du får en bold ind centralt. Du har spillet bold på vinter, og du spiller op på bredde. Og så er du gået løb herud, så får du ud i det rum der. Ja, så spiller du der. Så vi har lavet den her, vi sætter bakken op på den måde, så må bakken gå med over midten. Okay. Så op på 6'eren, ud på kanten, så er kanten med. Så er vi med på, at vi kommer den her både gennem kæden og kommer i overtal. Så er det fuld speed, når du kommer over. Ned og låse dem. Det gør I på næste rum, og så skal vi score. Okay? Prøv lige at gå tilbage og starte. Bare skal komme med op nu. Den er også en variant, at
Spiller den op på nyderne eller 8'eren, de bliver lagt af. Den, der bliver lagt af på, må så også gå med, så man bliver oversat med. Vælger dem til at spille dybe bolde og gå i støtte. Og kan tage bolden med. Nu er det bare at vinde op også. Jeg har kun 2 minutter tilbage, så det er tilbage. Stand op. Nu skal du rundt i skeen først. Stop. Vi skal lige have bolden rundt i skeen. Du står her på modstanderen. Det bliver svært. Bare kom her tilbage. Kom tilbage. Så er der meget mere tid at spille på. Og hvad sker der nu? Nu følger de med. Hvem har fået meget plads nu? Ja, det er de også der på midten. Så det du gør, det er, at du giver dig selv tid og deler. Så du spiller på. Det gør det. Vi kører lige rundt i skeen. Kom. Så skal du spille op i midten, eller spille op i siden. Yes! Hvis du lukker dig selv af i der er lidt med første berøringer med mødebolden, du kan se det. Nogle af de ting, jeg arbejder med her, hvor de slet ikke kommer med. De tager en tid, hvorfor de står væk. De spiller hurtigt lidt bedre, men de tager det okay. Så er det sidste bold. Vi spiller bare helt frit. Ingen regler. Men de røde må kun røre bolden en gang. Har de kørt rundt i skeen eller noget? Nej, på vinden. Sådan der. Får vi en lidt højere dynamik ud af, at kommer ret en gang. Nu skal de andre så lige vågne op og så sige, okay, nu vil jeg sige. Klart spillet. Kanon. Vi stopper med den. Ideelt. Det var faktisk 2 sekunder, vi skulle være færdige. Det er bare her tæt på. Okay guys, hvad er vi arbejdet med? Den her, ja. Er det op i hoften? Ja. Så kan vi godt gøre det endnu bedre. Gå hurtigere vendinger, komme hurtigere fart. Ja. Kan vi så også gøre det, mens vi kigger på nogle ting? Vi skal orienteres og tage beslutning. Så prøver vi det. Så udover at vi gør det her hurtigt og så videre, så tager vi beslutningen, mens folk er på vej, eller mens vi har folk og under pres. Så prøver vi at gøre det. Og I andre ting, I synes, at vi arbejder med, eller kan huske? Ja, færgen efter. Hvad skal man bruge det til? For eksempel, her kommer jeg er 6'er, og derude står 7'eren, og der står 11'eren, og de 2 der står foran, og lige står og kigger fodbold, det er partierne også, og alle står og kigger, så er jeg jo prisgivet, ikke? Det er bare at spille en 50-50 bold. Men hvis der er meget bevægelse, og jeg selv er god til at lave nogle ting, og kan lave nogle andre overraskende ting, så kan vi i fællesskab, måske sætte det vinder ind. Den aflevering, du lavede til sidst, så du løber herind og kigger modsat og spiller på tværs, det kommer et løb. Det er ligesom det skal være. Det kan gøres meget bedre. Så han skal teste der, er det rigtigt? Tak for nu, vi ses. Ha' det godt. Vi kan træne på plads.